Mine damer og herrer, Carlsberg byder velkommen til eftermiddagens Sandsliga-kamp her på Fionia Park. Lige nu står cheftræner Lars Olsen klar i spillergang med dagens trup, så rejs jer og giv en hånd, for her er Odense Boldklub! Altså også blive velkommen til dommer Henning Jensen, ligadommer er Torben Jensen og Bo Abelgaard, og fjerdommer er Kent Bøger. Dagens Ø12-maskotter, de kommer fra Søndersø Boldklub, og dagens København-maskot hedder André